Freak Show on The Voice. Søn Nissen Bageri, det er Bente. Er bæremesteren til stede? Nej, det er han ikke. Han har stjålet mine bier. Hvad har han? Ja, mit navn er Ole Vejdal, jeg er biavler. Jeg er faktisk lidt irriteret på ham, for han stjæler mine bier. Det er jo mine bier. Det var lige et øjeblik. Tak. Ja, det kan ikke. Er det bæremesteren? Ja. Ved du hvad, du har stjålet mine bier. Mine bier? Ja. Hvad for nogle bier? Ja, jeg har nogle bier herude på Nørre Vosborg. Og det går altså ikke. Ved du hvad, bæren her, vi ligger over på den anden side af fjorden. Jeg er fuldstændig ligeglad, hvor I ligger. I har stjålet mine bier. Jamen, hvordan fanden stjæler man bier? Ja, du lokker dem jo ind i bageriet med alle dine søde ting. Åh, hold dog op, mand. Og ved du hvad, det er jeg træt af. De skal ikke flyve ind hos dig. Det er mine bier. Fortæl du bien det. Hvordan skal jeg kunne det? Ja, hvordan fanden skal jeg sige til bien, den skal flyve hjem til dig? Ved du hvad, du skal lukke døren, og så skal du sørge for, at der ikke er så meget sødt i udstillingsvinduet. Du stjæler mine bier. Hold dog op, mand. Vi har da døren lukket, vi har sgu da aircondition på, så vi har da ikke døren stået op der. Du skal ikke tro, du er noget bare fordi du har kage. Men hvad? Ja. Du skal ikke sælge mine bier. Ja, hvordan fanden vil du her også sige det til dem, de skal tage hjem til dig? Ej, nu må du altså holde op. Det kan jo ikke nytte noget, at du bare lukker dem ind hos dig, og når de så kommer ind, så klasker du dem, så de dør. Det er mine bier, jeg skal sgu bruge dem. Jeg tjener på dem, jeg lever af dem. Jamen, så må du sgu hegne dem ind, hvis du vil have dine bier for dig selv. Hegne dem ind? Ja. Der er jo ikke noget, der kan hegne bier ind, vel? Jamen, hvordan skal jeg så fortælle bien, den er at komme herind? Du skal sørge for, at der ikke er søde sager ude i montren. Skal jeg sørge for, at der er søde sager ude i en montre? Ja. Og hvordan vil du så have, at bageren skal have det? Du kan have brød og tage det lettere. Har du pølsehorn? Om jeg har pølsehorn? Ja. Så kan du sætte det ud i montren i stedet for. De er ikke til pølser. Ej, nu må du altså møj undskyld. Du tror lige... Jeg vil i hvert fald have min bier tilbage, og jeg skal i hvert fald have en form for kompensation. Glem det, min fine ven. Nej! Jo! Jeg skal have noget brød hos dig gratis. De har bare glemt det. Kan du ved du hvad? Du skal lave en lavkage, hvorpå du skriver, undskyld, lille bi. Farvel. Kan du have det godt? Hvad? Hallo? The Freak Show on The Voice.